Hej og velkommen til 9. episode af VM Blind Storklub. Jeg har ikke haft så meget tid til at uploade en video, så nu havde jeg tid i dag, så her vil den komme. Jeg ændrede klubnavn til Teknotex fra Marseille FC, og jeg har fået lidt flere penge, så nu har jeg 523 millioner. Jeg har taget nogle spillere og lavet nogle handler og sådan noget. Så jeg har også fået et nyt logo og band. Jeg synes det er meget fedt, og det er klubben Moderat, der har lavet det. Så mange tak til ham, og stor ros, for han gad at lave det. Ja. Og min fætter, han har faktisk også lige begyndt at spille V-mand. Det er faktisk ret mærkeligt. Han er kun 9 år, mener jeg. Fylder snart 10, tror jeg. Så ja, vi kan lige gå ind på hans klub og se, hvordan det går for ham. Jeg ved, at han spiller en fransk division. Og så spiller han en 5. division, så er det ikke fordi, at han spiller det. Og han fører sin liga ret stor. Hans klub, der hedder FC Eaglehunters. Det er så hans klub. Ja. Han bor i Kina, så ja, det er så en klub, han taler engelsk. Han er nogle okay spillere, tror jeg. Jeg ved ikke, jeg tror, han var ret heldig. Han har haft licensen 8 dage eller sådan noget. Så kan han være okay heldig med hans handler. Så ja, altså, han har solgt sådan en spiller her. Og den er bare sådan noget shit der for 1000. Så ja, totalt over det der græs. Ja, sådan, det er faktisk en ret god handel. Så han er faktisk blevet ret god. Køber for 70.000 for 200.000 og have ham under 30, eller under 24 timer. Det er sgu meget godt af ham. Jeg har også hjulpet ham lidt i starten og sådan noget, hvad jeg skal gøre. Jeg skal give nogle træningstips og sådan noget. Jeg er kun 9 år, men han er sgu talent for VM. Jeg tror, så jeg bliver en god klub om nogle år. 3-4 år sådan noget. Jeg tror, han har omkring 1 million balance lige nu, han har spillet i 3 uger. Okay, han har fået 1 million for 8 dage siden. Så må han have nogle flere penge. Jeg tror, nu bliver 1,3 eller sådan noget, 4 eller 1,5, det ved jeg ikke. Men det er omkring. Så ja, det var så 9 episode af den store klub. Jeg håber, I gider at se noget næste gang, og jeg håber, I gider like og alt det der, man skal gøre. Så jeg beklager, at jeg ikke har uploadet så lang tid. Så ja, min stemme er måske også lidt hæs, men vi starter på gymnasiet og sådan noget. Så ja, ha' det godt. Hej. Ses.